Ja. Fordi der bliver masser af optag. Come on. Also ich glaube, dass gar nicht bezahlt hat. Das ist so anstrengend. Okay, das war besser. Ja, okay. Jeg har ikke engang fået en eneste likes endnu. Guys, don't you like me? Come on. Cheers coffee. Jeg er nødt til at snyde lidt, for det er så meget cheers coffee. Jeg kan ikke sige cheers beer. Ja. Snakkede jeg lige om likes? Jeg fik lige en. Var det dig? Nej. Det var da herligt, så jeg fik lige en like. Somebody liking me.